Jeg venter lige et minut, så er klokken 17. Ja, så hjertelig velkommen til fyraftens meditation, og det er mig, Tenzin, der guider i dag, og jeg gør det hjemme fra min egen lejlighed. Så jeg har ikke alt mit udstyr til rådighed, så derfor er skærmbilledet lidt småskævt, men jeg håber, I bærer over med det. Så allerførst vil jeg gerne bede om at sæt dig godt til rette, og så lytte efter lyden af klokken. Jeg slår 3 gange på klokken, og så vil jeg bede dig om at følge lyden med hele din opmærksomhed, indtil du ikke kan høre den længere. Så begynd nu meditationen med at forestille dig, at der befinder sig en fuldt oplyst Buddha, Buddha Shakyamuni, foran dig i rummet på cirka en armslængdes afstand. Hvis du har en mester eller en lærer, så kan du forestille dig Buddhaen i skikkelse af din mester. Du kan også forestille dig, at Buddhaen er omgivet af alle dem, du nogensinde har hørt spirituel undervisning, spirituelle belæringer af. Og det er vigtigt, at du forestiller dig, at de ser kærligt og opmuntrende på dig. Vi forestiller også, at de smiler til os. Og så forestiller vi os, at de er omgivet af smukke ofringer, som vi har givet til dem. Smukke blomster, lys, røgelse, bøger, smukke klæder, et dejligt måltid, en kæmpe buffet. Og så videre. Tænk gerne noget, vi selv holder af. Vi tænker, at de tager imod disse gaver. Og sender lys og velsignelse ud til os. Lys og velsignelsen når også ud til alle andre levende væsener. Og vi kan forestille os, at vi gør denne meditation også på vegne af dem. Og jeg vil først recitere tilflugtsbønnen og bagefter de 4 umådelige. Jeg tager tilflugt til Buddha, Dharma og Sangha, indtil jeg når oplysningen. Må de fortjenester, jeg samler ved at praktisere gavmildhed og de andre fuldkommenheder, blive årsag til, at jeg hurtigt når Buddha-tilstanden til gavn for alle levende væsener.
Jeg tager tilflugt til Buddha, Dharma og Sangha, indtil jeg når oplysningen. Må de fortjenester jeg samler ved at praktisere gavmildhed og de andre fuldkommenheder, blive årsag til, at jeg hurtigt må nå Buddha-tilstanden til gavn for alle levende væsener. Jeg tager tilflugt til Buddha, Dharma og Sangha, indtil jeg når oplysningen. Må de fortjenester, jeg samler ved at praktisere gavmildhed og de andre fuldkommenheder, blive årsag til, at jeg hurtigt må nå Buddha-tilstanden til gavn for alle levende væsener. Og vi forestiller os, at vi bliver fuldstændig gennemstrømmet af lys og velsignelse fra alle buddhaerne, fra alle bodhisattvaerne, fra alle de oplyste mestre. Og vi tænker, at det renser vores krop for alle sygdomme og for alle årsager til sygdomme. Det renser os også for alle de dårlige vaner, vi måtte have med vores krop. Og for alle de skadelige handlinger, vi har foretaget os med vores krop. Vi tænker også, at det renser vores sind for alle destruktive tankemønstre, for al vores uvidenhed, paranoia og forstyrrende følelser. Og det renser vores tale for alle uvenlige ord, for al sniksnak og sludder og for alle de dårlige vaner, vi måtte have med vores tale. Og vi tænker, at vi bliver fuldstændig renset både i krop og sind, og vores krop bliver fuldstændig fyldt med lys og velsignelse fra top til tå. Alle celler i kroppen får nyt liv. Vores sundhed styrkes. Og vi bliver fyldt med god energi. Og nu tænker vi, at vores krop er så fyldt med lys og velsignelse, der bliver ved med at strømme ned til os. At det begynder at strømme ud igennem alle porerne i vores krop. Ud til alle levende væsener. Både mennesker og dyr. Både dem, vi holder af, og til dem, vi ikke bryder os om, og til dem, vi ikke kender. Og jeg reciterer de fire umådelige. Må alle levende væsener være lykkelige og have årsagen til lykke. Må de være fri for lidelse og årsagen til lidelse. Må de aldrig være adskilt fra den højeste lykke, der er fri for lidelse. Må de hvile i stor ligevægt, fri for tilknytning og aversion mod nære og fjerne.
Og det sidste, det refererer jo til det, vi kalder fuldstændig upartisk kærlighed og medfølelse, som er rettet mod alle levende væsener, uanset hvordan vi ellers har det med dem. Så det vil jeg gerne guide en meditation på. Så allerførst, så vil jeg bede dig om at tænke på den hjælp, du har modtaget fra dine kære. Tænk på den støtte, den opmuntring, praktisk hjælp, gaver og så videre, du har modtaget fra dine kære. Det bruger vi lige et øjeblik på. Tænk ikke på dine venner på en måde, der får din klynge til dem til at forstærkes. Værdsæt i stedet deres hjælp som en medmenneskelig form for venlighed og kærlighed, og føl dig taknemmelig. 2 minutter. Tænk nu på den gavn og kærlighed, du har modtaget fra dine forældre, slægtninge og lærere, da du var lille. Tænk på den omsorg, de gav dig. De beskyttede dig mod fare. De sørgede for, at du fik en uddannelse. Det faktum, at vi kan tale, skyldes indsatsen fra dem, der tog sig af os, da vi var små. Også vores lærere. Alle vores evner, talenter osv. skyldes de mennesker, som underviste os og lærte os op. Selv når vi nogle gange ikke havde lyst til at lære eller var utidige, gav de ikke op, men fortsatte med at forsøge at hjælpe os med at lære. Så tænk over det i 2 minutter.
Tænk så over den hjælp, du har modtaget fra fremmede. De bygninger, du benytter. Dit tøj. Maden, du spiser. Vejene, du kører på. Alt dette er skabt gennem hårdt arbejde af mennesker, vi ikke kender. Uden deres indsats vil vi ikke være i stand til at overleve. Reflekter over det i 2 minutter. Og tænk nu over den gavn, du har modtaget fra mennesker, du har det vanskeligt med. Og for dem, der har skadet dig. Disse mennesker viser os, hvad vi har brug for at arbejde med og udpeger vores svagheder, sådan at vi kan forbedre os. De giver os muligheden for at øve os i tålmodighed, tolerance, medfølelse osv. Kvaliteter, der er essentielle for, at vi kan gøre spirituelle fremskridt. 2 minutter.
Vi har modtaget umådelig stor venlighed, omsorg, kærlighed for andre hele vores liv. Og vi gør det stadigvæk. Så generer nu en følelse af taknemmelighed og udvikle ønsket om at gengælde dem deres venlighed, kærlighed og omsorg mod dig. 3 minutter. Og du kan forestille dig, at du sender lys og velsignelse og gode ønsker fra dit hjerte til alle disse væsener. Noget, som vi mennesker, eller alle levende væsener, er fælles om, det er vores ønske om at være lykkelige og fri for lidelse. Det gælder både os selv og alle andre levende væsener. Så vi kan tænke nu her afslutningsvis, hvor ville det være vidunderligt, hvis vi alle sammen, både jeg selv, dem jeg holder af, dem jeg ikke bryder mig om og dem jeg ikke kender, var fuldkommen lykkelige og fri for al form for lidelse. Prøv at forestille dig, hvordan verden ville være, hvis det var sådan. Hvordan ville tilværelsen være, hvis det var sådan?
Næste punkt er så at tænke, hvem kan nu tage ansvaret for, at det bliver sådan? Hvem kan tage ansvaret for det? Og hvis vi går, hvis vi praktiserer det, der hedder bodhicitta, hvis vi går på bodhisattva-vejen, så tænker vi her, jeg vil tage ansvaret for det. For alle disse væsener, de har gavnet mig på mangfoldig vis. Dette liv, i dette liv, også i tidligere liv. Jeg vil slet ikke kunne eksistere uden alle disse levende væsener. Jeg ville ikke kunne få noget at spise, noget at drikke, tøj på kroppen osv., hvis ikke det var for en masse andre levende væsener. Så jeg skylder andre væsener alt min lykke. Så vi kan tænke, jeg vil tage ansvaret på mig. Jeg vil sørge for, at alle levende væsener bliver fri for lykke. Bliver lykkelig og fri for ledelse. Undskyld. Og hvordan kan jeg nu det? For nuværende kan jeg det ikke. Men jeg vil kunne det, når jeg bliver en fuldt oplyst Buddha. Fordi så vil jeg kunne rådgive lige præcis hver enkelt levende væsen. Og fortælle vedkommende, hvad han eller hun skal gøre for at overvinde lidelse og opnå lykke. Så derfor vil jeg hurtigst muligt nå den fulde oplysning, for så vil jeg kunne sørge for, at alle væsener bliver lykkelige og fri for lidelse. Men indtil vi når dertil, og der er nok et stykke vej for de fleste af os, det er der i hvert fald for mig, så kan vi tænke, jeg vil gøre alt, hvad jeg kan, for at bidrage til deres lykke, glæde og velbefindende. Og jeg vil i alt fald undgå at forøge deres lidelse. Jeg vil undgå at handle på måder, der forøger deres lidelse. Så lad os lige dvæle et øjeblik ved det. 2 minutter. Og jeg slutter med en lille velsignelse og en tilegnelse. Må du være lykkelig og finde fred.
må du være lykkelig og finde fred, uanset hvem du er, uanset hvor du kommer fra, uanset hvor du befinder dig, og uanset hvor du er på vej hen. Må du være lykkelig og finde fred. Og tilegnelsen. Må de fortjenester, vi har samlet ved denne meditation, blive årsag til, at vi hurtigt må nå Buddha-tilstanden til gavn for alle levende væsener. Tak, fordi du så med. Hej hej.